Og så får jeg rigtig god energi af at komme ud og møde nogle unge mennesker, som har lyst til at deltage i workshops. Ung til ung konflikthåndtering, det er et frivilligt projekt, hvor man er ude og lave workshops for unge. Her kan det være alt fra kommunikation, fjendebilleder og konflikthåndtering, som er det essentielle. Mit navn, det er Andreas. Jeg er 25 år. Jeg studerer innovation og entreprenørskab i Aarhus. Jeg synes, det er rigtig fedt at være frivillig. Der er dels en masse fleksibilitet i forhold til, hvilke forløb. Man er selv med til at planlægge forløbene og ligesom kan give sit eget præg. Og så får jeg også helt konkret nogle færdigheder inden for workshopsfacilitering. Det her med at kunne snakke med mange mennesker, kunne stå og snakke foran mennesker, kunne finde ud af at lede og ligesom styre de her sådan sociale kontekster. Jeg synes, uddannelsen var rigtig god. Man lærer de andre frivillige rigtig godt at kende. Man får et kendskab til de her øvelser og sådan den grundlæggende teori om det, man ligesom skal ud i. Samtidig så prøver man det selv af og finde ud af, hvordan er det egentlig at skulle stå og lave workshops foran andre. Er du bosat i omkring Aarhus, så tag og kom og være en del af UAK-fællesskabet. Vi mangler netop dig, så du får en spændende uddannelse i konflikthåndtering sammen med andre unge frivillige i København. Det foregår over 2 weekender eller 4 dage. Det er med alt betalt. Du får gratis transport, gratis overnatning, gratis mad og drikke, og samtidig så kan du bruge fredagen på at gå rundt i byen, hvis det er noget, du har lyst til. Så tag og server dato her nu.